1. december er World AIDS Day, og jeg har taget ordet for at give stemme til de 33 millioner af mennesker, der er ramt af HIV og AIDS. AIDS er en af de værste epidemier, verden har set, og smittede lever ofte under vilkår, der både er helt urimelige og dybt umenneskelige. Efter 25 år er fordomme og fordømmelse nogle af de værste følgesygdomme. Lever du med HIV og AIDS, lever du ofte isoleret, ensom og udstødt. Omgivet af et tabu, du ikke har kræfter til at kæmpe imod. HIV og AIDS er skammens sygdom. Hellere tie end at mærke, hvordan kollegaer fjerner sig og familien tager afstand. Hellere tie end se dine venner undslå sig for at spise din mad, dele en øl eller lade dig holde om deres barn. Hellere tie end at blive nægtet indrejse i USA og mange andre lande. Sådan er det at være smittet i Danmark i år 2007. Medicin sikrer, at du overlever, men livet slås i stykker. I andre dele af verden er fordommene og tabuet det samme. Alligevel er situationen en helt anden. Fattigdom, uvidenhed giver HIV/AIDS frit spil i lande, hvor piger helt ned til 8-årsalderen tvinges ud i prostitution, er ubeskyttet sex ikke et spørgsmål om HIV og AIDS, men om at få penge til mad. Der findes stadig religioner, der forbyder kvinder at beskytte sig, når de har sex. Og der er stadig lande, hvor kvinder ikke har ret til at bestemme, hvem de vil dyrke sex med. I år 2007 blev 2,5 millioner mennesker smittet med HIV. 2,1 millioner døde af AIDS, og 12 millioner børn er nu ladt alene tilbage. I 2007 fik vi ikke det medicinske gennembrud, der kan stoppe sygdommen eller sikre, at den ikke spreder sig. Mit håb er, at vi sammen kan råbe hele verden op, så fremtiden kan vise, at livet ikke slås i stykker med en HIV-diagnose, uanset hvor i verden den stilles. At vi sammen kan skaffe midler til den forskning, der skal til for at få bugt med HIV/AIDS. Vi skal ikke lade os slå ud, vi skal slå igen. Tak fordi du lyttede.